Hej, velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I skal lave jeres egen Hamachi server, eller Minecraft server. I kan kalde det, hvad I vil. Jeres venner, de kan kun join igennem Hamachi, og det kræver så, at de også har downloadet Hamachi. Det første I gør, det er, at I går ned i jeres Windows. Det kan være i Google Chrome, Firefox eller noget andet. Så åbner I, så går I ind på minecraft.net. Der vil også være et link i beskrivelsen. Så går I ned under download. Så går I under det her multiplayer server. Her, hvis du går på Mac, så skal du downloade noget dernede. Hvis du bare går på Windows, så trykker jeg bare der. Når du så har downloadet den, og lægger det ind i en mappe, hvor det ligne sådan noget her. Det første du gør, det er så du kører din server en gang. Min server virker så ikke lige i gang, men det er fordi jeg er ved at sætte noget op. Så står der, at den har gennemloadet det. Så går I ned under server. Og så kan I, for eksempel hvis I gerne vil have den på hard, så skriver I 2 her. Hvis I gerne vil have, at monster skal spawne, så skal I ikke lave noget om. Og hvis I gerne vil have, at det skal spawne villages, så jeg lader den der være. Og for eksempel, jeg vil ikke have, at der skal spawne mob, så skal jeg FALSE sådan der, false, og så gemmer jeg. Det du så gør, det er at du går ind og downloader Log Me In Hamachi. Der vil også være link i beskrivelsen i det. Så åbner du det, så siger du starter Hamachi. Så kommer du ind på noget, der ligner det her. Grunden til at jeg har alt det her, det er fordi jeg er connected til en masse networks. Det vil du nok også komme i løbet af noget tid. Sådan der. Det du så gør, det er at du opret nyt netværk. Så siger jeg, denne her den skal hedde min Minecraft server. Og adgangskoden, det skal være 1, 2, 3, 4. Opret. Netværksnavnet er allerede brugt. Så hedder den min Minecraft server 9. Super. Så kan jeg se den her. Og jeg er den eneste, der er connected lige nu. Men hvis dine venner skal join den, så skal de skrive min Minecraft server 9. Her skriver de min Minecraft. Og det er vigtigt at holde øje med et stort og et lille bogstav. Min Minecraft server 9 og password 1, 2, 3, 4. Jeg er netværket, men dine venner vil bare komme ind på det. Nå, det du så gør, det er at du tager de her tal derop og åbner dit server, og så skriver du de tal der står der 51145, dem skriver du her, og så trykker du gem. Super. Så virker serveren. Det du så gør, det er at du åbner den her, så loader den, så går du ind i dit Minecraft spil og skriver den IP du lige har skrevet i din server. Jeg kan lige vise det. Der går lige ind og kopiere den. Jeg har den ikke. Herinde ligger den. Jeg kopierer den lige ind i dit Minecraft. Og så er det bare om at connecte til den. Min server virker ikke lige nu, men det er fordi noget er under bygning. Super. Det var alt for den tutorial. Håber I nåede det, og hvis I har andre ting I skal hjælpe med, så skriver I bare.